Her kommer der tre ting, du kan gøre for at undgå aspartam i din hverdag. Nummer 1. Undgå sukkerfri produkter. Der er rigtig mange sukkerfri produkter med aspartam i. Så det er i hvert fald en god vej at gå i forhold til at undgå det sukkerfri. Og nummer 2. Du skal altid læse varedekorationen på produkterne, fordi det afslører, om der er aspartam i eller ej. Ofte står der også kunstige sødestoffer, indeholder kunstige sødestoffer. I varedekoration der kan der stå aspartam, 1-951 aspartam. Så det er det, du skal undgå i hvert fald. Og nummer 3, der skal du gå ind og bruge min hjemmeside, aspartam.dk. Der kan du finde en stor oversigt over, hvor der er aspartam i af produkter, og hvor der ikke er aspartam i. Så det er for lige mine 3 gode råd til dig. Hvis du gerne vil undgå aspartam, så følg de her råd. Abonner gerne på kanalen for at se mine ugentlige videoer, og vi ses i den næste video.